fået en. Hej bror mand. Så det link på Facebook, så skal meget grine ud. Det er helt klart at tjekke ud, når vi kommer hjem. Det er sidste dag her på i Whistler. Sidste dag i dag, eller sidste run i dag hedder det. Og det run tænkte vi, fordi vi savner dig, at vi ville dedikere til dig. Så derfor er vi kørt over i Mediumparken, hvor Mads vil prøve at se, om han kan følge med, mens vi hopper over 3 hop. Han vil køre nogenlunde tæt på mig, så jeg skal ikke blive bange, hvis du synes, det går lidt for stærkt eller et eller andet. Der har været et par forsøg før for at lave den her film. Jeg ved, vi kan virkelig sidde og tåre, fordi vi